Hej Borum, og velkommen tilbage til en ny video. Det er valentinsdagen, og den her video den bliver udgivet. Så jeg tænkte, at jeg vil lave en lille romantisk inspireret video. Og det jeg gerne vil tale om, det er nogle kærlighedsbøger, som jeg elsker at læse. Men fordi det ikke skal være så straight, så har jeg valgt nogle queer romancebøger, altså hvor at forholdet på en eller anden måde er queer. Og jeg vil i dag tale om 11 queer romancebøger, jeg i hvert fald har elsket, jeg læste dem. Også ligesom måske en start til den her video, så kan man godt sige, at jeg har ikke en eneste lesbisk romance på den her liste, hvilket jeg synes er utroligt trist. Fordi det er virkelig noget repræsentation, jeg synes vi mangler. Altså det er noget, jeg begyndte at se mere på sådan de nye bøger, der udkommer, så synes jeg, at jeg ser flere og flere lesbiske eller biseksuelle kvinder, der forelsker sig i kvinder. Kærlighedshistorier, men generelt, så er det ikke noget, jeg har læst særlig meget af. My bad. Jeg vil prøve at læse mere af det i fremtiden. Og den eneste sådan lesbiske romance, jeg sådan har læst, det er sådan Lear on the Offbeat, som jeg sådan lige kan komme i tanke om. Det er en biseksuel kvinde, der forelsker sig en kvinde. Og jeg har ikke sådan sat den på listen, for det var ikke en af mine yndlingsbøger, men hvis du er til en romancebog, YA, lesbisk biseksuel, så kan du i hvert fald tjekke Lear på Offbeat, og så den på dansk ud. Og ellers så er der også en lydbog, der hedder Her Royal Highness, som også er meget sød. Og en anden ting, der er lidt ærgerligt i den her video, det er, at jeg har sådan kigget på de bøger, jeg har taget frem, og ikke særlig mange af dem er own voice. Det betyder altså, at det enten er heteroseksuelle kvinder, der har skrevet, eller også i nogle tilfælde heteroseksuelle mænd, der har så skrevet om oftest homoseksuelle og biseksuelle mænd. Og det er et helt andet issue, om de burde gøre det eller ej. Så jeg skal ikke udtale mig om, hvordan repræsentation er i de her bøger, om det er godt dårligt. Selv har jeg ikke set noget fejl i det, men jeg er tydeligvis ikke personen til at bedømme om repræsentation af homoseksuelle mænd, det er godt eller dårligt. Men det er i hvert fald nogle bøger, jeg har nyt at læse, også romancedelen. Så nu når vi lige har taget de der warnings fra videoen, så synes jeg bare, vi skal snakke om de her bøger. Jeg vil sådan lige progress det lidt, så vi starter med dem til det yngste publikum, og så bliver det til lidt ældre publikum senere hen i videoen. Den første bog, jeg har taget med, det er Simon vs. Verdens Forventninger, som hedder Simon vs. The Homo Sapiens Agenda på engelsk. Det er en romance, vil jeg sige, men det er også en YA om at finde sig selv. Simon, han er ikke ude som homoseksuel, men de har det her chatforum på deres skole, hvor at han snakker med den her fyr, der hedder Blue. Og han ved, at Blue går på hans skole, men han ved altså ikke, hvem den her person er. Og det er en kærlighedshistorie, men det er over beskeder. Og det handler om at komme ud af skabet og alle de her forventninger, samfundet har til en, og også altså meget med, at samfundet de går ud fra, at man er heteroseksuel og sådan noget. Virkelig fin bog, heller ikke så lang. Jeg har læst den 2 eller 3 gange. Elsker den virkelig. Kunne også godt lidt trænge til en genlæsning snart. Virkelig sød bog. Har også en okay filmatisering, vil jeg sige. Den næste bog, jeg vil snakke om, den er faktisk af samme forfatter, blandt andet. Simon vs. Verdens Forventninger er skrevet af Becky Albertalli, som er medforfatter på den her bog, sammen med Adam Silvera, som er en homoseksuel mand. Og de har sammenskrevet den her bog, der hedder What If It's Us. Det er ikke en bog, jeg vil kategorere som en kærlighedshistorie. Men det er snarere en bog, jeg vil sige, er en historie om kærlighed. Og det spoiler måske lidt, hvordan den går. Men den har nogle rigtig fine refleksioner om kærlighed. Og det er de her to fyre, der møder hinanden. Jeg kan faktisk ikke huske så meget om den. Jeg ved, at toeren udkommer i år, og jeg skal læse den. Så jeg skal også genlæse den her i år. Men det der egentlig er, det er, at de her drenge, de har et meet cute. De har egentlig ikke rigtig nogen, sådan du ved. De er ikke fordi, de skal starte et forhold eller noget. Men omstændighederne bliver bare, at de bliver ved med at mødes, og så begynder de at tænke over, om de faktisk skulle være sammen, eller hvad der er bestemt til universet af dem. Og så handler det lidt også om, at de prøver at finde hinanden igen, osv. osv. Det er en ret sød kærlighedshistorie, og toeren udkommer, det er vi klar på. Jeg skal snart genlæse den. Så er der også Autobiography, ikke Autobiography, som er skrevet af de her to kvindelige forfatterkollegaer, der skriver under et navn sammen. Christina og Lauren. Det er to kvinder. Et navn. Pseudonym. Den her, en ting er den super, super smukke forside. Altså, look at this. Oh, wow. Altså, ja, jeg kan kigge på den her forside. Altså, jeg er så forelsket i den. Jeg elsker den her bog, men det er også fordi, at den har rigtig mange af de aspekter, jeg synes er interessante. Tanner, som er den dreng, du følger, han er biseksuel, han er ude, han er proud. Han har også en meget, meget støttende familie i forhold til hans biseksualitet. Og han rejser så til det her lille bitte lokalsamfund i Utah, som, hvis du ikke ved det, er en meget mormonsk stat i USA. Jeg synes, jeg har hørt noget om, at de ikke kalder sig selv mormoner mere.
Jesus sidste dags følge, eller sådan noget hedder de på dansk. Vi ved, hvad vi snakker om, ikke? En ekstrem grad af kristendommen. Og det dominerer det her lille samfund. Og han hader det. Hans mor er selv eks-mormon, som vi bare lige vælger at kalde det i den her video. Og de har sådan taget meget afstand fra religionen, for mormon, som sagt, er meget sådan yber-kristendom. Overhovedet ikke imod, eller overhovedet ikke acceptabelt at være homoseksuel eller noget i den her religion. Men det, der så sker, det er, at Tanner, han møder Sebastian, som er et par år ældre end ham, og også mormon, hvis det ikke engang skal være løgn, er han præstens søn. Og de forelsker sig muligvis en lille smule, men Sebastian, han har rigtig store problemer med at forbinde hans seksualitet med hans religion. Og samtidig så handler det også om at skrive, for både Sebastian og Tanner, de skriver det. Tanner, han deltager i et program, der handler om at skrive en bog på et semester. Det er så det, Sebastian hjælper ham med. Så det er religion, seksualitet, kærlighed, skrivning. Bare, this is the shit. Den er virkelig god, den her bog. Jeg elsker den. Så prøvede jeg også at vælge en bog, der var lidt utraditionel for vores papirbøger. Og det er Heartstopper af Alice Oseman, som er en graphic novel. Jeg kan lige se her. Og jeg synes faktisk, at bagsiden af den her bog beskriver det ret godt. Boy meets boy, boy becomes friends, boys fall in love. Rigtig her. Jeg kan ikke helt, de hedder Nick og Charlie, tror jeg det er. Ellers er det omvendt, jeg har kun læst den en gang. Jeg skal snart genlæse den, fordi vi skal læse træerne med Goodreads-gutterne. Den her bog, den handler om Nick og Charlie, som bagsiden siger, de bliver venner, og de forelsker sig. Det handler om deres liv. Og jeg har hørt, jeg synes ikke, det var så meget i der, men som serien ligesom fortsætter, at der også er rigtig meget med selvfølgelig seksualitet, men også med mental health og familie og venner. Og der skulle være rigtig, rigtig meget repræsentation inden for alt køn, seksualitet og så videre. Heller ikke noget, jeg synes, der var så meget i den. Udover at der var meget, men der var ikke sådan hele spektrummet. Men det skulle der vist være i de sådan kommende bøger. Så det er virkelig også en bog, jeg kan anbefale, også hvis du måske ikke har læst så mange grafiske romaner før, og godt kunne tænke dig det. Det er ikke noget, jeg læser så meget af. Jeg synes, det er ret hyggeligt, men det er ikke lige den genre, jeg læser mest. Så synes jeg også, at det ville være en god idé at prøve den her af, for den er god. Jeg var lidt sjov, om jeg skulle inkludere den her bog på listen, fordi forfatteren til den har været lidt omdiskuteret i 2020, som så mange andre, fordi hun havde noget snusk med at underskrive sorte forfatteres bøger med hendes egen underskrift. Det er en mærkelig sag. Du kan google det, hvis du vil vide mere. Men det er The Gentleman's Guide to Vice and Virtue af Mackenzie Lee. Jeg har valgt at tage den med på listen, fordi at som bog, så elsker jeg den. Jeg synes, det er en fantastisk bog. Og nu vil jeg sige, at jeg har læst den 2 gange, fordi jeg lånte på biblioteket. Elskede den så meget. Blev så købt den. Købte den, genlæste den. Og jeg synes stadig, den var fantastisk, eller sådan god anden gang, men jeg var ikke sådan lige så blown away. Men det handler om Monty og Percy, som er bedste venner. Og vi er sådan i 1800-tallets England, og de skal så på den her tur, som altså tour, der var meget normalt for unge, rige mænd at gøre den her gang. Hvor de ligesom bare tager en tur rundt i Europa, inden de ligesom skal slå sig ned og gifte sig og sådan noget. Og man følger deres tur. Monty, han har fået hans søster Felicity med på stab, fordi hun skal på en eller anden uddannelsesskole for kvinder, hvilket hun ikke har lyst til. Og Percy, han har blandt andet også epilepsi, hvilket jeg synes var enormt interessant at se, hvordan samtiden, eller ja, den her bogen samtid reagerede på hans sygdom, fordi det var sådan meget sådan, besat af djævlen, ikke? Og ja, Monty, han er også ret meget ude biseksuel, hvilket hans far ikke er så glad for, og den er så sjov. Jeg griner så mange gange, da jeg læser den her bog. Sproget er bare sjovt, historien er bare sjov, karaktererne er virkelig søde, især Percy, han er bare sådan en lille skumfidus. Han er dejlig. Så det er altså også en anbefaling, jeg har, hvis du kan se bort for hvem, der har skrevet bogen. Og hvis du også vil have lidt ekstra om den, så er der også lavet den her lille novella, man kan købe, som hedder The Gentleman's Guide to Getting Lucky. Ikke fordi jeg anbefaler den her særlig meget, for den skuffer mig ret meget. Den blev lidt branded, som om, at den viser sådan efter bog 1 med sådan lidt mere spice. For den er ikke sådan spicy nærmest overhovedet, bogen. Nej, den er heller ikke spicy, den her. Det var sådan falsk marketing, vil jeg sige. Så lån på biblioteket, hvis du vil læse den, for jeg spildte mine penge på det her. Men altså, i det mindste så er den sådan flot og gul. Nu
går vi lidt væk fra YA-kategorien, ikke? Fordi jeg har to bøger til sådan noget new adult, adult, hvad du vil kategorisere det som. Og jeg tror ikke, at det er nogen overraskelse, at det, at den her bog kommer med på listen, for jeg taler altid om den, og jeg elsker den, min yndlingsbog. Men Red Riot and Royal Blue af Casey McQuiston skulle selvfølgelig med på den her liste. Come on. Og coveret, det er også bare mega flot til den her. Hvorfor er det bare sådan, at homoseksuelle romancebøger har de flotteste covers? Wow! Her, altså ikke fordi Own Voice for Casey McQuiston, hun er ikke en de. Jeg tror, er det de? Jeg tror måske, hun har hun de pronominer. Er ikke en homoseksuel mand, men er vist non-binær. Jeg ved ikke lige, hvad hun identificerer sig med seksualitetsmæssigt. Men det er i hvert fald ikke en heteroseksuel kvinde, der har skrevet det her. Så meget kan jeg sige. Men Red Riot and Royal Blue handler om Alec og Henry. Henry, han er prinsen af England. Og Alec, han er præsidenten, som er en kvindes søn. De er fjender. De kan virkelig ikke stå hinanden. Men til en mindre skandale til det kongelige bryllup, så bliver de ligesom nødt til at i hvert fald fake et venskab, fordi pressen er altså bare på dem, og det må ikke skade præsidentens kampagne, da hun skal genvælges. Så Henry og Alec, de starter ligesom det her fake friendship. Og de opdager måske hen ad vejen, at hinanden ikke er så forfærdelig, som de måske havde troet. Rigtig, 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 rigtig meget spice i den her bog. Så hvis du ikke er til det, så der er en stor del af den her bog, du skal springe over, så måske skal du bare springe hele bogen over. Hvis du er til det, jeg synes også, det er nogle sexscener, der kan være deskriptive, uden at være sådan, du ved, for nærgående. Nogle gange så føler man næsten, at man sådan, du ved, burde lukke øjnene, for man føler ikke, man har ret til at være i rummet, når forfatteren beskriver sexscener, ikke? Jeg synes virkelig, at Casey McQuiston, hun gør det på en fin måde, hvor at man ligesom får følelserne, der sker i scenen, men man også lige får lov til at holde bare lidt afstand til det. Virkelig den største anbefaling for den her video. Yndlingsbog, den er fantastisk på alle mulige områder. Dog, det er også noget, jeg interesserer mig for, så det er også noget, jeg elsker den her bog. Der er sådan okay meget politik i den. Alec er præsidentens søn. Og det har jeg hørt nogen sige, de synes var lidt kedeligt, så jeg synes bare, det var et virkelig interessant element. Jeg synes også samfundsfag er interessant. Hvis du ikke er til det, så kan det godt være, at den del er lidt kedelig. Men altså selv for folk, der ikke kan lide politik, har jeg hørt sådan godt kunne lide den her bog. Så please check it out. Den sidste bog, jeg gerne vil snakke om, det er nok en bog, du har set før. Det havde du nok også med Red, Red, Royal Blue. Men det her, det er Call Me By Your Name af, hvad hedder han nu, Andre Archiman. Og det her, ligesom What If It's Us, er mere en historie om kærlighed, end det er en kærlighedshistorie. Du følger Oliver og Elio over en sommer, hvor de forelsker sig, men ja, der sker ting. Der er nogle ting, der er mærkeligt med den her bog. Blandt andet nogle aspekter af deres forhold, der er sådan, de er intime på et nyt niveau, tror jeg godt, man kan sige. Lidt mærkeligt. Og så er der også en sådan relativt stor aldersforskel. Vi snakker ikke noget, der er ulovligt, men vi snakker sådan, at Elio er 16-17, og Oliver er 25-26. Så det er en relativt stor aldersforskel, taget betragtning af, hvor ung Elio er. Men jeg synes, det er en smuk kærlighedshistorie. Der er nogle smukke betragtninger om kærlighed i den her bog. Og så er sproget også så poetisk og flot. Jeg elsker sproget i den her bog. Som du også kan se, mine tabs på alle de steder, jeg bare elsker den her bog. Så det er også en bog, jeg kan befale dig, hvis det er. Så har jeg også lyttet til nogle queer kærlighedsromaner som lydbog, og dem har jeg jo tydeligvis ikke hos mig, så jeg tænker også bare lige at vil nævne dem. En af de bøger, det er også en bog, jeg har snakket ret meget om efterhånden her på kanalen, men det er Like a Love Story, som sagt, altså, den handler om AIDS-epidemi, AIDS-bølgen, whatever you wanna call it, i 90'erne, eller er det 80'erne? 80'erne, 90'erne. Den handler om venskab, om kærlighed, seksualitet. Der er pænt meget drag i. Det er også sådan bølgen mellem altså homoseksuelle rettigheder i USA. Enormt interessant bog på så mange måder. Smuk. Du kan komme til at tude i den, du kan komme til at grine i den. Du vil elske den. Så god bog.
Og så er den anden lydbog, jeg gerne vil anbefale. Den har en lidt lignende titel, men den hedder This is kind of an epic love story. Den har en, den har to drenge som hovedpersoner, og den ene dreng, han er sådan hard of hearing, næsten døv, men ikke helt. Og jeg synes blandt andet, at sådan tegnsproget det blev håndteret ret fint i bogen. Igen, jeg er ikke en, der bruger tegnsprog og kan læse det, så jeg kan ikke rigtigt vurdere det, men jeg synes selv, som en, der jo ikke sådan rigtig aner noget om den her døve samfund, community, så synes jeg selv, det var ret fedt at læse om, og også den måde, det blev beskrevet på. Og hvis du skal have en trope, der lige skal sælge den, så er det barndomsvenner møder hinanden efter lang tid igen. Kabam! Der er en virkelig fantastisk vennegruppe i den her bog også, og de er også bare sådan så accepterende med hinanden, og der er også bare sådan mange forskellige seksualiteter og sådan noget i den her vennegruppe. Super fed. I wanna be part of that. Og jeg synes også, at den havde en ret fin sexscene i den her bog. Det er sådan YA, så den er ikke særlig beskrivende, men jeg synes, det er mere de følelser, der blev udtrykt i den, og den sårbarhed, synes jeg var ret fin, og ikke noget, man finder i mange bøger om homoseksuel. Og det er jo også lidt et problem, vi kan snakke om, når kvinder skriver om homoseksuelle mænd, for det bliver tit lidt romantiseret og altså fetishized, hvilket, lad være med det. Og det var noget, den her bog, jeg synes, jeg overhovedet ikke gjorde. Den viste nemlig, at alt ikke altid er perfekt med sådan noget, men at det stadig kan være sådan noget rart og kærlighed i det. Så det kunne jeg virkelig godt lide. Og så vil jeg også tale om en bog, jeg lånte på biblioteket, som jeg så heller ikke har mere. Og det er en bog, der hedder Let's Talk About Love, som handler om en aseksuel pige. Men det er stadig en kærlighedshistorie, fordi aseksuelle, de kan stadig godt finde kærlighed. Og det er noget af det, jeg synes, der var så fint ved bogen. Fordi der er jo intet fysisk romantisk, kan man sige, for hun er aseksuel, hun har ikke lyst til det, men hun forelsker sig en fyr, som, ja, hvad kalder man modsat aseksuel, aseksuel vil gerne have spice i forholdet, men det har hun jo ligesom ikke lyst til, og så er det jo deres måde at forelse sig på, og deres måde at have forhold på, en bog, man sådan ret hurtigt kommer igennem, og er også bare virkelig fin, og så har den også en sort hovedperson, hvis man lige vil have lidt ekstra repræsentation. Og det var egentlig de bøger, jeg gerne ville anbefale som nogle queer romancebøger. Jeg ved ikke, om du har læst nogle af dem før. Hvis du har, må du godt lige sige, hvad du synes om dem. Og ellers må du også godt lige sige, hvis der er nogle af dem, du bliver nysgerrig på at vil læse. Jeg elsker dem alle sammen. Og ja, så glædelig Valentine. Må der være masser af kærlighed ude i verden. Det har den brug for en gang imellem. Og så tak for at se med, og vi ses en anden gang. Hej!